Altså, mange af dem i hvert fald. Og det ene var det, jeg skal op og vise forbedring fra sidste kamp af. Måske de fejl, jeg måske laver der, men der var ikke så mange af dem der. Hvad kan vi forvente os af din kamp mod Lubersbøl Radnik? En god velbokset kamp, det er jeg sikker på. Altså, jeg kommer på at vise god boksning, og det er jeg sikker på, at jeg nok skal gøre. Hvad betyder det for dig, at du bokser på hjemmebane? Det betyder altid lidt. Altså, det er fedt nok at bokse hjemme foran på dansk tid. Mod stærke modstandere? Mod stærke modstandere, ja. 3 kilogram. Han har vokset 19 kampe, og selvom rekordlisten måske ikke ser særlig imponerende ud med 5 sejre og 14 nederlag, 2 vundet på knockout, så skal det altså lige her nævnes, at han har vokset imod de stærkeste europæiske topboksere i sin vægtklasse. Han bliver en hård og værdig modstander til Kim The Golden Boy. Der er ikke andre lovende bokser på Kim Poulsens niveau, og han har presset de fleste af dem, så det bliver spændende at se, hvad Kim kan gøre ved ham. Helt sikkert. Det vil jeg fortælle. Der blev wow, som venter. Men store talenter i judo, og han har også haft en kort skade i boksning. Men nu er det Kim, der er aktiv. Flot udbevægelse her, når beholdningen kommer tæt på Kim. Hans jab er meget præcis, han har perfekt benarbejde, altid i balance. Og der begynder at komme godt smæk i hans slår her, hvor vi kan se, hvordan Kim Poulsen slår igennem slårkernes parade her, og hvordan han undgår det store sving fra... Man kan sige, at Kim har evnen til at få svære ting til at se enormt nemt ud, og det er jo egentlig definitionen på talent, kan man sige. Og så er spørgsmålet så, om han kan udvikle talentet nok, og have en ordentlig for dem indtil videre har. Vi så er utrolig træningsvilje og meget loyal. Passer sin træning. Så jeg står mere fast på her. Han holder handskerne tæt foran ansigtet. Og så må man udvikle sig der. Kan han slå? Han er hele tiden lige så langt fra Slovakken, så slår han. Igen, det er, når Slovakker har fragtager, hvor jeg kigger ned i knæ.